DR har givet 5 unge madbevidste danskere deres livs udfordring. Vi sender dem til Indonesien, hvor de møder en helt anden og anderledes hård verden, end den de kommer fra. I Indonesien skal danskerne selv høste, fange og forarbejde den mad, der hver dag gør os mætte hjemme i Danmark. Kæft, trit af retning. Men hvor meget ved vi egentlig om, hvordan vores mad bliver til? Ej, jeg brækker mig. De har ikke andre muligheder. Og hvordan reagerer vi, når vi lander midt i den barske virkelighed? Min grænse, den er nået. Jeg var sikkert lyst til at være her lige nu. De 5, der har taget mod udfordringen, er den sovseglade Christian. Det her, det er kød og sovs. Kalorietælleren Marlene. 30 kalorier. 6 kalorier. 100 kalorier per mand per stykke. Gourmetkokken Morten. Knædekompot for hjemme med valnødder. Det er lige meget, hvad det koster. 3-4.000 kroner i indkøb. Jeg skyder på, cirka. Takeaway-elskeren Mie. Jeg kan godt selv lave mad, men jeg interesserer mig bare ikke så meget for det. Og tilbudsjægeren Anders. De her æbler er ikke så økologiske, men de er billigt. Det er ret billigt, og det er det vigtigste for mig. Men kan de 5 danskere må klare et barsk liv som arbejder i madindustrien på den anden side af jorden? Jeg synes ikke, det er sjovt.